Tutti in su, guarda tutti che se mor lige far, kenzo. Du er skide lige glad, ikke? Ja, du er skide lige glad, ikke? Hej, skat. Tror du, far kommer hjem? Ja, far kommer hjem, ikke? Hej. Ja, far kommer hjem, ikke? Hej, hej. Kommer far hjem, kenzo? Hej, skat. Kommer far hjem? Til dig. Kommer far hjem, skat? Hvor bliver du af? Hej, to. Så skal han op på sin tid. Ja, jeg har det. Ja, jeg har det godt. Ja, far kommer, skat. Hej, Kenzo. Har det godt? Ja, jeg har det godt. Ja, så kom, bare kommer hjem, ikke også? Ja. Bare kommer hjem. Hej, Kenzo. Ja, du skal... Ja, ja, du sidder... Ja, bare kommer hjem. Hej, skat. Går det godt, skat? Ja. Hej. Han kommer hjem til dig igen, ikke også? Hej, Kenzo, siger han. Hej, skat. Hej, skat. Kenzo er klart den rolige af vores papegøjer. Meget stille, meget... Han siger kun noget, når han får besked på det. Hej, skat. Ja, jeg har det godt. Far kommer hjem. Og Jeanette, hun sidder altid og snapper hen til siden, og hun er dårlig til at høre Kenzo. Ja, skat, det er rigtigt. Hej, skat. Hej, skat. Jeg forstår godt. Hvor skal du hen? Jamen, jeg mor skal ikke på arbejde. Nej, nej, mor skal ikke. Mor er hjemme hos Janelle og Kenzo. Ikke? Mor er hjemme hos Kenzo og Janelle. Far kommer også hjem. Lige nu sagde Janelle oven på telefonen. Ja, du skal lige være med, din lille linse lys. Ja, hun er en lille... Hej, skat. Ja, Janelle er en linse lys, ikke, Kenzo? Ja, ja, faktisk. Jo, jo, det går helt fint, skat. Dejligt vejr. Ja, det er dejligt vejr. Gang i jer. Ja.